Pligterne kalder, først skal jeg feje gulv. Vaske mit tøj og svinge en klud og moppe. Feje mere her og der, så der går et kvarter. Jeg tager 2-3 gode bøger, jeg kan læse i. Og maler nye billeder til mit galleri. Lidt guitar, spil, lidt strik, lidt mad jeg godt kan lide. Men hey, hvornår går mit liv i gang? Puslespil, der er dat og kære. Så er der gys, og så er der ballet og skak. Lege med lær og dukker og lys til stager. Stræk og bøj, penselstrøg, klatre og syletøj.